vi gik ikke nogen steder nogensinde uden hinanden. Det kunne simpelthen ikke lade sig gøre. Og især en stor by. Jeg har undgået det i mange år. Det var ikke rart. Det var altid præget af voldsom angstanfald. Jeg hedder Silje. Jeg er 24 år gammel. Og jeg er lige nu i ressourceforløb, fordi jeg er sygemeldt. Og jeg hedder Sebastian. Jeg er også 24 år gammel. Og jeg er også i ressourceforløb. Men jeg er begyndt at læse HF Enkelfag online. Jeg lider af slem angst, OCD og borderline. Og kronisk stress. Jeg lider også af kronisk stress og slem angst og paranoid skizofreni. Og det er Bella. Ja. Hun er 3 år gammel og servicehund. Med Bella, der kan man ligesom følge hendes hjerteslag og hendes vejrtrækning. Bare det der med, at der ligesom er en puls. Det er rigtig, rigtig beroligende, når man står i en angstpræget situation. Ja, fordi hun kan skabe noget mellemrum mellem os og andre mennesker. Du er ikke blind. Nej. Og det var ikke engang et spørgsmål, det var bare et statement. Ja. Du er ikke blind. Det kan godt se. Og så står jeg der og føler, at jeg skal forklare, hvorfor jeg har en servicehund, og det altså især når det er med psykiske ting, så er det sgu ikke særlig fedt at skulle stå til en fremmed og snakke om ens dybeste hemmeligheder. Og det er ikke alle, der forstår, hvor stort et problem det kan være, altså, og hvor store udfordringer man kan have. Jeg har ikke brug for en hund for at gå rundt og sådan noget. Brugeren af en servicehund altså skylder dig ikke noget. Vi skylder dig ikke en forklaring for, hvorfor du ikke må sige hej. Og hvis der bliver sagt nej, og du kan mærke, at folk er utrygge ved, at du spørger dem lige nu, så bare sige, okay, godt du siger fra, det er en rigtig sød hund, og så gå videre. Altså, ja. Fordi det kan være sindssygt angstprovokerende, når fremmede kommer over til os. Altså. Der har vanvittigt mange venner, har aldrig rigtig haft det. Det har vi fået, efter vi har fået Bella. Vi har fået flere venner, fordi vi har noget til fælles. Og det er hunden. Altså, og vi kan altid snakke om det, hvis vi ikke lige har en god dag, og ikke lige har lyst til at snakke om noget af det, der sker i hverdagen, og noget, så kan vi snakke om hunden. Altså, alt det dårlige, der er ved altså, folk, der kigger og siger ting og sådan noget, det hun opvejer det hele, altså. Ja, gange 7.000. Ja, det er det hele værd. Ja. Selvfølgelig fylder det stadig meget, når man står i det. Men hun er der, og hun er der til at berolige og gøre glad. Jeg kan slet ikke forstå, hvordan vi kunne få vores hverdag til at hænge sammen. Bare nogenlunde. Ja, nej, heller ikke mig. Oftest, når vi er ude, og folk kommer over og spørger, om de må hilse på hende. Særligt det er børn. Ja. Eller folk, der er lige så glade for dyr, som vi er. Så hvor de er. Fordi det giver os glæde. Mm. Altså, der var en medarbejder i Bilka, som hen over flere uger, hver gang hun så eller stod hun bare med julelys i øjnene. Og så gik jeg over til en dag og spurgte, om hun ville sige hej. Og da vi gik væk derfra, kunne vi høre, hvordan hun bare løb over til de andre kollegaer og jeg fik lov til at sige hej til hunde. Ja. Og jeg tror bare, at det gør den også, det bedste gør også dag glad i hendes liv, fordi ja, hun fik lov til at sige hej. Det gør også glad. Ja. Og det er altid dejligt, når vi får at vide, at folk synes, hun er dygtig eller sød eller et eller andet. Det gør os rigtig glade. Det foder, vi kørte inden, det var slankefoder. Det resulterede så også bare i, at det smagte ikke af noget. Selvfølgelig er hun lappe, men vi kan tydeligt mærke en forskel. Mm. Altså, hun er meget glad lige så snart, vi tager fodret fra Muffel lige fra. Mm. Fordi vi begge to kæmper så meget med stress, er det rigtig svært at huske ting. Og vi har stået og været ved at løbe tør for mad flere gange, og har glemt at bestille og panik. Ja. Og det slipper vi for nu. Ja, fordi altså, det kommer bare til det er der. Altså. Og også at vi ikke er nødt til, altså vi har ikke nogen bil,
og sådan en ja, 10-15 kilos pose og fragte den hjem et eller andet andet sted fra. Det er lidt besværligt i en bus med hende også. Og det store i det, vi slipper for at skulle ud af døren for at købe det. Ja. Slipper for at skulle tage ud og finde det et sted, eller huske at bestille det på nettet. Ja, det kommer bare. Mm. Det kører automatisk. Og hvis vi har nogle spørgsmål, er der altid nogen til at svare på dem. Og det er sådan noget, der er rigtig, rigtig rart for os, som har meget angst. Og hele tiden er paniske over, om vi gør ting forkert, eller et eller andet. Så er der noget, som vi er i tvivl om, så kan vi altid spørge. Og Bella kan lide det. Ja. Hun godkender det.